Glædelig første i første. Alle dage, hvor tallene er de samme, er værdien høj, eller energien er høj, eller åbningen er stor, hvordan du end vil tiltale det. Jeg lavede faktisk en video her for et par dage siden, i forhold til, hvad jeg havde lyst til at dele omkring årsskiftet. Men der var en ting, som fik mig til at stoppe med at sende den ud. Og det er meget tydeligt, fordi det er det, der er det store emne. Så jeg tog mig selv i faktisk noget af det, jeg gerne ville formidle. Og det gjorde, at jeg ikke fik sendt videoen ud. Så nu vil jeg dele det. Hvor skal jeg starte hen? Jo, i 2025 fik jeg et meget tydeligt mantra, at alt, hvad der er usandt, vil forgå, og alt, hvad der er sandt, vil bestå. Og i den verden, vi lever i, som er i hvert fald siden romertiden blevet mere og mere med sammen, altså fornemmelsen af, at der er kommet mere og mere kontrol. Der er en agenda, der er nogen, hvem så nogen er, men der er en agenda om nogen, der virkelig gerne vil kvæle menig mand-kvinde, og lade dem fortsætte i hamsterhjulets energi som små slaver, der kan betale til det store billede eller skam. Det føles næsten som om, det er meget få mennesker, der i virkeligheden styrer hele jorden. Spørgsmålet er, om det er sådan, det skal være. Så det jeg kan mærke, der startede meget tydeligt i januar 25, det var, at tingene begyndte at krakelere sådan mere tydeligt. Og det fortsætter, det er jeg ikke i tvivl om. Der var ligesom en stor åbning for os alle sammen. Nu siger jeg åbning. Åbninger kommer ikke altid pænt pakket ind, men der var en stor åbning på verdensplan, at der var nogen, der fandt ud af, at de kunne lukke hele verden ned ved at skabe frygt. Og det er klart, når der er nogen, der er magtliderlige og finder ud af, at de kan lukke hele verden, så slipper de det ikke bare sådan lige. Så det er klart, der fandt de opskriften på, hvordan de kunne få folk fortsat ind i det her energi, frygtenergi, så de fortsat kan bestemme, og de fortsat kan bare dræne, ikke bare mælke folks penge i forhold til, det er ikke fordi jeg har noget imod at betale til et samfund og skat, men det føles som om, at der er mere bagved af negativ energi, der suger. Så lige så vel så den her energi, der er der, den suger også vores sjæl. Og det er meget tydeligt, at vi er på vippen. Altså at 2020 med corona, sælger vi vores sjæl, eller sælger vi den ikke? Og stort set hele verden solgte sin sjæl. Og nu kommer der en af de her sådan, kanter igen, hvor vi skal tage et valg. Sælger vi vores sjæl, eller sælger vi ikke vores sjæl? Så uden at jeg vidste, det var det, jeg gjorde, men da jeg hoppede af hamsterhjulet i 2003, det var ikke bare, at jeg skiftede branche, det var et kæmpe hop, jeg lavede. Jeg græd også i rigtig mange måneder, uden at vide, hvad det var, men det kan jeg tydeligt se i dag, hvad det er. Jeg tog simpelthen springet ud af hamsterhjulet, og det her med at tage sig ud af den her kollektive energi, vi er flokdyr, vi har ikke lyst til at tage os ud af noget som helst. Så hvis alle andre gør det, så gør jeg det også. Men alle andre kan godt være på vej ud over kanten. Spørgsmålet om vi så skal følge med. Og især også her i Vesten, og især i Danmark. Altså, der er nogle få, der er ude og ikke har mad nok til dagen af vejen. Men de fleste af os, vi sidder ret godt i det, og vi mangler ikke mad. Og hvis det er, så kan vi, kan jeg ikke få avocado om vinteren, eller, altså, så er det sådan nogle ting, vi klager over. Så vi mangler ikke noget. Og det er heldigt. Altså, det er jo vildt, at vi har det sådan, når man ved, hvor mange i verden, der ikke har det sådan. Det, der er hele humlen, det er det for os også til at falde i søvn. Og vores største udfordring i dag, det er vores bekvemmelighed. At vi har ikke lyst til det. Og det at åbne sig eller hive sig ud af hamsterhjulet, det er fandme ikke bekvemmeligt. Så det at... Altså, jeg har været facilitator eller underviser i mange år i det terapeutiske rum. Og det er jo ikke særlig behageligt, fordi
Man kan sige, at folk betaler mig for, at jeg er ærlig, for at jeg pinpointer det, der ikke virker hos dem, det som vi gemmer. Lige så vel som jeg selv har betalt behandlere og alle mulige andre hjælpere på min vej til at sige noget. Og hver gang de har sagt, så er jeg blevet stødt og tænkt, fuck off. Men fordi jeg har ikke haft lyst til at høre det. Fordi når vi bliver konfronteret med noget, som vi ikke kan, eller vi er bange for, eller vi ikke har lyst til at gå ind i, eller vi føler os magtesløse, eller låst fast, så er det nemmere at nedgøre andre, end det er at sige, fuck mand, der blev jeg bare godt nok lige prikket direkte i såret, og tage det som en hjælp. Så selvom jeg også har betalt behandler, eller gået på uddannelse, og folk har sagt noget til mig, jeg tænker, nej, det kan jeg ikke sige. Så er jeg bare nødt til at sige her, altså i bagspejlet, og sådan er det, vi forstår livet baglæns. Vi går forlæns og forstår det baglæns, eller hvad kan man sige? Jeg ved ikke hvordan. Det er vist ikke lige sådan, jeg plejer at sige det. Anyway, du forstår, hvad jeg mener. Men det er jo der, hvor der er nogen, der stikker til mig, og jeg kan mærke, at jeg sådan bliver ramt. Det er jo der, hvor jeg kan mærke, at jeg også har flyttet mig. Så vi om noget bliver konfronteret med det, fordi vi står på en skillevej igen, ligesom under corona. Hopper vi bare med på narrativet for at bekvemt, jeg vil også gerne i biografen, jeg vil også gerne ud at rejse. Så selvfølgelig tager jeg bare en vaccine, jeg ikke ved, hvad er for noget. Og jeg ved godt, at jeg er for meget på puklen, når jeg siger de her ting. Men jeg synes, det er frygteligt, at folk er blevet narret ind i at tage noget, de faktisk ikke vidste, hvad var. Og det er jo bare en lille del af det kæmpe store skam eller billede, der er. Og det bliver kun værre. Så en måde, fordi jeg tog mit store spring i 2003, så er det ens betydet med, at livet har været rosenrødt for mig indtil videre. Det har det ikke. Men det, der er så vildt der, når vi kommer i kontakt med vores egen energi, og vi tør at blive der og stå der, så får vi mod på at tage det næste skridt og det næste skridt. Og det er ikke rosenrødt. Og det er der, jeg bruger min yoga og meditation, det er for hele tiden at komme tilbage til mig selv, bygge muskler op til at kunne stå og face livets udfordringer. Ikke for at gå i kamp, men for at kunne åbne mig gennem mit hjerte til livet, der kommer til mig, især når det kommer i voldsomheder. Og en af de sidste store læringer, jeg har haft, det er at skulle sende kærlighed til krænkere. Og det er en crazy ting. Det startede for 1,5 år siden. Det var i 2024, hvor jeg blev stalket. Og jeg ringede til politiet, og selvom vi har en stalkerlov, så er der ikke noget at gøre. Det er først, når man får ind på kassen eller bliver slået ned, så er der måske noget, man kan gøre. Så ikke desto mindre, så stod jeg jo i den her situation, hvor der var nogen, der var i klemme, og jeg blev stalket, og jeg blev truet på at skulle ændre noget, for ellers var der nogle andre, der ville komme i klemme. Og sådan en situation har jeg stået i før. Så jeg var i drama i lidt tid, og så tænker jeg, jeg står i den her situation, fordi der er noget, jeg skal lære. Så hvor meget end det har været ubehageligt, det jeg stod i, så vidste jeg, at der var noget, jeg skulle lære. Så en dag, der sad jeg i mit køkken med mit forklæde på, og gryderne, det hele dampede på komfuret. Jeg sad min telefon, for jeg havde lige fået en sms, der var meget ubehagelig igen, med trusler. Og så med mine briller i den anden hånd. Og så sagde jeg bare til universet, eller mit højere selv, og sagde, hvad fuck er det, jeg skal lære, mand? Jeg er så pisse ordentlig. Og så sidder jeg i den her situation, hvor min beslutning afgør, om der er nogle andre, der får det skidt. Og så tænkte jeg, det kan ikke være det, jeg skal lære. Og det blev så tydeligt, der gik et hvidt lys igennem mig, og det jeg fik at vide, det var send kærlighed. Og i det øjeblik, der sendte jeg kærlighed til krænkeren, for jeg er godt klar over, at folk krænker kun, når de er såret. Lige så vel som jeg nedgør eller taler grimt til andre, det kommer fra et sted i Rikke, som er såret. Fordi hvis vi er lige med os selv, så har vi ikke brug for at tale ned til nogen. Vi behøver ikke være enige, og man kan godt stå i sin egen energi og sige, det her er sådan, jeg ser livet, men jeg behøver ikke sige, du er også en spasser. Jeg kan bare sige, det er sådan her, jeg ser det, du ser det sådan, når vi er ikke enige. Så det var en ret vild læring at få, og det var så soleklart, hvad det var, jeg skulle lære. Og jeg stod bare i det, og det er om noget, der har rejst min energi, for ved I, hvad der skete? Hen over 3 uger, så fuldstændig sluttede det, og jeg har aldrig hørt mere på den energi. Det stoppede, det var det, jeg skulle lære. Jeg skulle simpelthen presse så meget helt indtil jeg var lige ved, og jeg kunne ikke få noget hjælp.
Og det er ikke fordi, jeg talte med hos politiet ikke havde lyst, men de kan ikke gøre noget, fordi vores lovgivning er sådan. De kunne godt gøre noget, hvis lovgivningen var anderledes, men sådan er det. Så anyway, jeg er ikke den første, der er blevet stalket, men det, at jeg lærte at sende kærlighed til den her stalker, det var en fantastisk læring. Og jeg kan se, at det sådan har åbnet sig og rullet sig ud. Så jeg havde en god læring under coronaen, hvor jeg var meget imod hele det narrativ, der blev serveret. Og jeg kan ikke bevise en skid. Jeg kan google noget, det kan alle andre også, men der er jo nogen, der gerne vil styre, hvad historier der kommer ud. Jeg kunne bare mærke i marv og ben, at det skulle jeg ikke. Og jeg kan mærke med de energier, der er nu, jeg skal bare ikke med på den vogn, og slet ikke alt det, der kommer til at ske med alt de idéer, og det, som ruller sig ud i mange steder i Europa, hvor de begynder at mere og mere kontrollere. Det er klart, der er ikke nogen, der vil give den magt fra sig. Og det eneste måde, vi kan ændre det, som der sker lige nu, det er ved at hoppe ud af hamsterhjulet, som jeg gjorde i 2003, og så har jeg bare øvet mig på at blive stående uden for hamsterhjulet. Så nogle gange så bliver jeg sådan lige fanget ind, ud igen. Fordi det kræver noget styrke at komme ud af sådan en rutsrunde. Og det kræver, at vi virkelig turde stå i os selv, fordi folk synes, man er latterlig. Jeg fik mange beskeder under 2020, under nedlukningen, hvor jeg så anderledes end mainstream. Jeg fik virkelig mange ubehagelige ting. Og jeg gik ikke i krig med det. Jeg sagde bare, det er sådan, jeg har det. I må have det, som I ved det, men jeg har det sådan her. Jeg går ikke med på den her vogn. Så jeg har ikke behov for at have ret, og folk må i virkeligheden leve deres liv og gøre lige, hvad de har lyst til at tage 800 vacciner. Jeg er fuldstændig ligeglad, hvis de oplyses på et reelt grundlag, og hvis det føles rigtigt. Men jeg ser rigtig mange mennesker bare gå med noget, uden overhovedet at vide, om det er rigtigt for dem eller ej. Og det har jeg selv gjort, og jeg gør det stadigvæk, bare ikke i så stor omfang, som jeg gjorde det førhen. Så jeg går på yogamåtten, fordi det hjælper mig hele tiden. Træk mig tilbage til mig selv, træk mig tilbage til mig selv. Og når jeg bruger tid herinde, så kan jeg rydde op i alt det støj, der er. Alt det andre har prøvet at fortælle mig, hvad der er rigtigt og forkert. Så det har jeg afmonteret gennem de fucking mange timer, jeg har ligget på yogagulvet. Og når det begynder at blive afmonteret, det har jo ligget på mit yogagulv snart i 25 år, og bare afmonteret og healet, og der er et sorg mere, og der er en spænding mere, der er en vrede mere, og igen og igen og igen. Og i starten var der meget drama omkring det, og meget smerte. I dag foregår det lidt mere roligt, det er fantastisk, og det er jo dejligt at mærke, at tingene ændrer sig. Og en ting, der er vildt, jeg vil aldrig være det foruden. For den frihed, man oplever, når man bliver i sig selv, det kan ikke købes for penge. Så min fornemmelse er, at alt det, der er startet op siden coronaen, det slutter ikke. Og det her, der er i gang nu, det er et spørgsmål om vores sjæl. Sælger du det sidste af din sjæl, eller forsøger du at hive den tilbage til dig selv? Og jeg tænker, det er ligesom Peter Pan, en af de der børnefilm, hvor hans skygge, den ligesom er på vej væk, at han ligesom fanger den tilbage og syr den fast på sig selv. Det er det, vi skal. Vi skal simpelthen tage vores energi tilbage. Så det gør vi ved simpelthen at afkoble os. Afkoble os alt det, der ikke virker. Så jeg har gennem alle de her år ændret og gjort livet så godt for mig som muligt. Og det er ikke på bekostning af andre. Jeg kan bare mærke, at det her, det er sådan her, jeg er nødt til at gøre det for at hjælpe mig. Og i virkeligheden har jeg været holdt lige siden. Jeg kan jo ikke sige, om det fortsætter, men indtil videre har det gået ret godt. Så jeg er ikke ude at rive til mig, og det behøver ikke at være stort og flot. Så jeg hellere vil tage tidligt hjem til mine børn, end jeg vil tjene ekstra penge. Og jeg har virkelig været god til ikke at blive hævet i den energi. Og det gør, at jeg har en rolig energi med mine 3 døtre, og vi har nok. Det er ikke fordi, jeg gad da godt at have lidt ekstra penge til bare at kunne tage på ferie. Det har vi ikke haft så meget af. Men vi har fandme haft mange gode stunder sammen. Fordi jeg har prioriteret at være hjemme, og vi har været sammen. Og på et tidspunkt tænker jeg, at det åbner sig, så jeg også får lov at rejse en masse med dem. Så om noget er det vigtigt, det vi kommer til at stå i 2026, det er at hive vores energi tilbage, det er at blive herinde. Og det er fucking svært. Det kan jeg sige efter 25 år på yogamåtten. Jeg har lyst til at løse skrigende væk. Jeg har 1000 overspringshandlinger, jeg farer rundt derudad. Men det er hele tiden at trække sig tilbage, og hver gang du gør det, så er det 10-fold værd, især når du selv gør det. Og det er derfor yogapraksis eller meditation kan noget særligt. Jeg er egentlig ligeglad, man kan også tage andre praksiser. Men der er noget i, at man laver en strækøvelse, og så mærker man, hvordan knuderne er bundet fast inde i sin krop.
Altså, der er simpelthen bare ikke noget at diskutere, eller noget at parlamentere omkring. Det er bare fucking sådan. Det sidder fast i dig. Og så kan du forholde dig til det, eller lade være. Og den eneste måde, vi forløser det på, det er ved at gå hen til det. Bliv ved at se det. Bliv ved at se det en dag. Så kan vi åbne knuden. Og så er det frihed. Så vi skal virkelig være vågne, for ikke at blive fanget ind. Aldrig har der været så meget manipulation. Jeg kan ikke regne det ud. Min hjerne er ikke klog nok til at regne alle de her ting ud. Men jo mere stille der er blevet herinde, jo mere kan jeg mærke, når der er noget, der ikke er sandt. Jeg kan måske ikke fortælle jer, hvorfor det ikke er sandt. Jeg kan bare mærke, det skal jeg ikke være med på. Og så trækker min energi ind til det modsatte er bevist. Og det gør, at jeg hele tiden tager energien herind, at den ikke ligger og flagrer herude. Og når den ligger og flagrer herude, så kan alle i virkeligheden manipulere med mig. Så jeg har været igennem mine rutrunder i livet med manipulation. Så jeg har lært det på den hårde måde. Jeg ved præcis, hvad narcissistisk energi er, for jeg har haft det meget tæt ind på livet. Og det var den måde, jeg skulle lære det på. Fordi jeg kunne ikke regne det ud. Sådan er mit hoved ikke. Det er der nogle få mennesker, der kan. Jeg kan ikke regne det ud. Men min krop har altid sagt til mig, at der er noget her, der ikke er, som det skal være. Og det er den måde, jeg får svarene på. Det er forskelligt, hvordan vi er. Og det eneste, jeg har gjort, det er at trække min energi ind af. Hvem er Rikke? Hvordan sanser jeg livet? Hvordan kan jeg mærke, når energien flyder? Og hvordan kan jeg mærke, når den sidder fast her? Når den sidder fast, så er der noget, der ikke fungerer for mig. Så gør jeg noget i min hverdag, der ikke fungerer. Så jeg har bare lyst til, nu skal jeg lige se her, for der var nogle ting, jeg havde skrevet ned, jeg vil rigtig gerne dele, men jeg tror, jeg har fået sagt det. Jo, det meste. Der er en ting, også i alt det her, energierne er hurtige og høje. Sådan helt overordnet, så går vi fra en lineær tidslinje til en anden måde at være i livet på. Det er en lidt større del at dele her, så det gør jeg ikke her. Det gør jeg inde i mit online fællesskab. Men det, jeg har lyst til at dele, det er, at vi skal virkelig være vågne på, hvad vi sender ud i universet, fordi det hurtigt går. I den positive forstand, der er det, kaldes det manifestation. Det her, det er virkelig noget, der falder mig på hjertet. Så ser vi, det sker ret hurtigt. Men det, der er hagen ved, at når ting går hurtigt, er, det negative går også hurtigt. Så vores udbrud, vores negativitet, det er fandme også lidt mærkeligt, og de der er også en idiot, at de gør sådan der. Det skal vi veje. Og der er jeg simpelthen igen, er jeg bare nødt til at sige, at yogapraksis og meditation, det hjælper mig til at hive mig tilbage, og den anden dag, der sad jeg dernede, og så var der en eller anden, der kørte mega langsomt, og så sagde jeg bare, kom nu for helvede. Jeg kunne mærke, at jeg sendte negativ energi afsted. Og det er fint nok, at personen måske sad og halvsov lidt, og det var lidt farligt, men det, at jeg bruger min energi, min vredes energi, der sådan, og kaster den afsted ud i feltet, hvis man kan sige det sådan, så ligger den og rumsterer herude, og så har jeg lagt mig selv derud, hvor nogen kan hive fat i mig. Så det første, jeg sagde det her, du ved, kom nu for helvede. Og så straks nåede jeg at hive fat i den og tog den ind og sige, det skal jeg ikke bruge min energi på. Tag den herind, det er dig, der er utålmodig, Rikke. Bare bliv her med din utålmodighed, uanset hvad den anden person har gang i herude. Det her det er bare et lille eksempel, men hvis vi kan gøre det, hive energien til os, så begynder vi at ændre, hvad der er herude i feltet. Og alt det, der er herude i feltet, det kan blive manipuleret. Alt det, der er herinde, kan ikke blive manipuleret. Vi skal trække vores energi ind. Det kunne for eksempel være at slette dit Netflix-abonnement. Man kan jo desværre ikke slette sit DR-abonnement. Det har de jo gjort, sådan at det automatisk går gennem skat. Fordi hvis jeg kunne det, så havde jeg meldt mig fra på medieafgift til den danske stat. Jeg har ikke lyst til at støtte medierne, som absolut kun viser en side af en sag. Det har jeg ikke lyst til at støtte op om, men jeg kan ikke vælge det fra. Så skal jeg helt stoppe med at betale skat, og så begynder der at være en anden eskalation af noget. Det kan være, en dag bliver modig nok til det, men lige nu er jeg det ikke. Men det, jeg kan i hvert fald gøre, det er, at jeg kan sige fra på Netflix og sagt til børnene, at vi må tage en detox, for det er for manipulerende. Og jeg kan høre det i alt, hvad der er. Det er negativ energi, og det fanger os, så vores energi ryger ind. Nu siger jeg Netflix. Det kan også være medierne, Danmarks Radio, TV-avis, at vi ryger ind i. Vi skal tilbage igen. Så jeg har sagt til dem, at Netflix ryger, men at vi har fået en lydbogsabonnement, og så kan de bare lytte til nogle lydbøger og lave andre ting, fordi de er så kreative. Så vi skal trække vores energi tilbage. Vi har lavet mange forskellige detox, pigerne og jeg, og nu er det sådan en form for detox, fordi jeg skal have dem samlet ind til dem selv, så jeg hjælper dem til at forberede dem til at blive mere i deres egen energi,
her i 2026, for det er om noget vi har brug for. Så værn om dig selv. Jeg siger ikke, yoga og meditation er det rigtige, men det er det, jeg har meget erfaring med. Der er mange, alle veje fører ind til hjertet, så der er mange måder, du kan gøre det på, men vær opmærksom og vær vågen.